Namaste og velkommen til The Magic 10. En Jivamukti opvarmningssekvens bestående af 10 øvelser, der kan laves på omkring 10 minutter. Start med at komme op i hundestrækket. Placer håndfladerne i skulderbreddes afstand og fødderne i hoftebreddes afstand. 10 vejrtrækninger her. Indånding, udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5, indånding, udånding 6, indånding, udånding 7, indånding, udånding 8, indånding, udånding 9, indånding, udånding 10. Begynd at gå frem mod det forreste af måtten til en stående foroverbøjning. Placer fødderne i hoftebreddes afstand, hænderne er foran fødderne og placeres i skulderbreddes afstand, fladt ned i måtten. 10 vejrtrækninger her. Indånding, udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5, indånding, udånding 6, indånding, udånding 7, indånding, udånding 8, indånding, udånding 9, indånding, udånding 10. Spred fødderne ud til kanten af måtten. Bøj knæene og kom ned i en squat. Sæt albuerne til indersiden af knæene og samle håndfladerne foran hjertet. 10 vejrtrækninger her. Indånding, udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5, indånding, udånding 6, indånding, udånding 7, indånding, udånding 8, indånding, udånding 9, indånding, udånding 10. Sæt dig ned bag dig. Placer fødderne i måtten. Bøj knæene ind til brystkassen. Grib med din venstre underarm om skinnebenene og højre hånd sættes i måtten bag dig. Indånding, udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5. På din indånding kom frem til midten, og på din udånding skift over til modsatte side. Højre underarm om skinnebenene og venstre hånd bag dig. Indånding, udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5. Indånding kom frem til midten og stræk benene foran dig. Bøj dit højre knæ og placer fodsålen på ydersiden af venstre knæ. Sæt højre hånd i måtten bag dig og venstre albue i spænd på ydersiden af højre knæ. Indånding, udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5. Giv slip, kom frem til midten og stræk dit ben ud. Bøj venstre knæ, placer fodsålen på ydersiden af højre knæ. Sæt venstre hånd i måtten bag dig og højre albue i spænd på ydersiden af venstre knæ. Udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5. Kom frem til midten. Bøj knæene og sæt fødderne i måtten i hoftebreddes afstand. Sæt håndfladerne i måtten bag dig i en skulderbreddes afstand, ca. 15 cm bag dig. Løft hoften på din indånding. Udånding 1, indånding, udånding 2, indånding, udånding 3, indånding, udånding 4, indånding, udånding 5,
Indånding. Udånding 6. Indånding. Udånding 7. Indånding. Udånding 8. Indånding. Udånding 9. Indånding. Udånding 10. Sæt langsomt hoften ned i måtten igen. Læn vægten fremad og kom op og stå i et hundestræk. Gå så halvvejs ind, så skuldrene er over håndledene. Løft det ene ben op mod loftet. Bøj det modsatte knæ. Kig længere frem, og på din indånding hop op til en håndstand. Udånding 1. Indånding. Udånding 2. Indånding. Udånding 3. Indånding. Udånding 4. Indånding. Udånding 5. Indånding. Udånding 6. Indånding. Udånding 7. Indånding. Udånding 8. Indånding. Udånding 9. Indånding. Udånding 10. Kom langsomt ned igen. Tag et par vejrtrækninger i en stående foroverbøjning. Og rul så langsomt hele vejen op og stå. Sæt fødderne i en hoftebreddes afstand. Flet fingrene bag om ryggen og løft knytnæven op mod loftet. Indånding. Udånding 1. Indånding. Udånding 2. Indånding. Udånding 3. Indånding. Udånding 4. Indånding. Udånding 5. Giv langsomt slip. Stræk armene op over hovedet, flet fingrene her, tag en indånding og en længde. Udånding bøj til venstre. Indånding længt op til midten. Udånding bøj til højre. Indånding længt op. Udånding til venstre. Indånding løft. Udånding til højre. Indånding længt op igen. Udånding flet fingrene bag om baghovedet, albuerne ud til siderne. Tag en indånding, løft op gennem brystkassen. Udånding læn dig en anelse tilbage. Indånding. Udånding læn dig lidt mere tilbage. Indånding. Udånding læn dig så langt tilbage du kan. Indånding løft op til midten. Udånding hagen til brystkassen og albuerne ind mod hinanden. Indånding her. Udånding begynd langsomt at rulle ned. Indånding. Udånding albuerne ud for brystkassen. Indånding. Udånding albuerne til maven. Indånding. Albuerne til hoften. Indånding. Albuerne til lårene. Indånding. Albuerne ned til knæene. Indånding, bliv her. Udånding, bøj knæene. Maven flugter med lårene. Indånding, løft halvvejs op, spred albuerne til siderne. Udånding, bliv her. Indånding, løft op stående. Udånding, læn dig tilbage i en bagoverbøjning. Indånding, kom op til midten. Udånding, sænk armene ned langs siden. Tadasana.